En lille glimt fra NBF 2018. Det er bare så kæmpestort. 4.500 deltagere i hvert fald pladser ind nu. Og der er simpelthen bare så meget at se på. Men jeg skal også spille turnering her. Det bliver senere i aften. Først kl. 23, så der er lang tid til. Men bare komme rundt her og finde de forskellige ting, det tager sin tid. Så man kan godt bruge en time på bare gå rundt og finde ud af, hvor man skal hen. Der er masser af pro-gamers til stede og streamere og så videre. Jeg ser, om jeg får fanget noget af det senere, men nu skal jeg hen og træne, så vi ses senere.